Så kom Sofia hjem, og jeg har ordnet hendes værelse. Det er okay. Nej. Nej, det er men jeg har ordnet hendes værelse, og hvad hedder det, hun er endelig kommet hjem, så nu kan jeg vise hende, hvordan det ser ud, efter jeg har ordnet hendes værelse. Tredje gang, jeg har ordnet hendes værelse. Så, er du glad for det? Ja. Yeah. Prøv at tage fingrene væk. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Så, I må se med her, hvordan jeg har ordnet hendes værelse. Hej hej.